Mit navn er Louise Toft. Jeg er 19 år gammel, bor på Østerbro. I øjeblikket går jeg på MGK, som er en musikalske grundkursusskole. I 2007 valgte jeg scenedien i voksensang. Jeg tror, der er så mange talentprogrammer, fordi at folk har brug for og behov for at skulle iscenesætte sig selv. Jeg er sangerinde. Jeg har meldt mig til et show for at vise, hvad jeg kan, for at udfordre mig og have det sjovt. En af de måder, hvorpå at man kan udskille sig fra mængden, er ved at iscenesætte sig selv i et talentprogram. Sådan, så man kan vise, hvor unik man er, så man kan vise, hvor speciel man er. Hvis der er nogen, der melder sig for at få omtale og berømmelse, så tror jeg, at de går den forkerte vej, fordi at det bliver typisk omdrejet til noget negativt, hvis man gør det på den måde. Så det kan da godt ske, at der er nogen, der melder sig til sådan nogle programmer, om det så er talentshows eller reality-programmer, for at få en vis omtale. Men det håber jeg da ikke, fordi så er det jo, at det bliver pinligt for mig, at jeg har været med i Scenedien, fordi så er det fordi, at jeg har gjort det for berømmelse. Og det er det ikke. Altså det er det virkelig ikke. Jeg har bare gjort det for at have det sjovt. Jeg har gjort det for at udfordre mig selv. Jeg tror ikke, der er nogen grænse i forhold til, hvor langt man går i forhold til at skulle udstille sig selv. Det, som der er det primære, er ønsket om at iscenesætte sig selv. Det handler om at vise, hvem man er. Det liv, som man kan se i bladene, det virker som det gode, det fantastiske liv, det lykkelige liv. Og det er det, som alle længes efter. Og når man så læser bladene, ser fjernsynet, ser berømthederne, så tror man, det er det gode liv, det lykkelige liv. Og en af de måder, hvorpå man kan komme i bladene, en af de måder, hvorpå man kan komme på de glitrede sider, det er ved at iscenesætte sig selv i et tv-program, sådan så man på den måde kan få det gode liv. Jeg er bare Louise Toft, som synger. Folk de forventer, at når man har vundet sådan et talentprogram, så skal man lave en plade. Jeg er enormt glad for, at jeg ikke skulle lave en plade, for det havde jeg helt sikkert ikke været udviklet til. Det er jeg nok stadig heller ikke. Jeg er i gang med en fase nu, hvor jeg skal kende mig selv, ud at rejse, få noget inspiration til at skrive nogle sange. Hvis jeg havde lavet en plade efter Scenedien, så var den blevet et flop. Drenge og piger, rigtig god weekend. Scenen var din.